Navnet er Nina. Mor, det der, det er altså pisse ulovligt. Det kunne hun da vanskeligt, Dennis. Men Nina, hun kan noget, de fleste andre mennesker ikke kan. Hey! Hvad fanden laver du? Mor, seriøst. Jeg flytter. Nu er jeg sgu ikke helt med, Dennis. Det er min mor. Min egen. Hvad var hans ord? At han føler det ligesom om, at det skal gå ud over ham. At jeg ikke har en mand. Og så hvad gør det, de 1700 kroner, du skylder mig? Min unge har lige forladt mig, og hvad får jeg som trøst? En stalker som nabo? Hvor finder jeg den kvinde, jeg kan blive gammel sammen med? Du er gammel. Farvel til 18 år. Tak, fordi du har gjort alt for mig, mor. Jeg skrider glædelig ud. Ja, det måtte jo komme. Er du dement? Du skal lære at give slip på din søn. Ryger du has? Undskyld. Nej, det er bare, fordi du taler så utrolig langsomt. Vi er travlt. Vi skal have min unge hjem. Hvordan er du kommet ind her? Jeg er så flov over, du min mor. Jeg ved godt, din mor ligner en pornomodel. Mor. Undskyld. Ex-pornomodel. Skal hun være blondine? Men det er jo ikke et must. Hun siger, der er ikke særlig mange, der har de der tætte bånd, som dig og mig har. Jeg forstår faktisk rigtig godt, at din søn vil flytte hjemmefra. Du tænker kun på dig selv. Giver du en blomster? Jeg kan sgu da ikke give en gammel blomster. De er plastikspasser. Sådan, Nina. Jeg er stolt af, at Nina er min pige. Og jeg vil ikke bytte hende for noget som helst i hele verden.